Hold da kæft, du... Hvem fanden har købt de her rædselsfulde blå skåle? Hvem? Har jeg? Ja. Det er de grimmeste skåle, jeg nogensinde har set. Hele min karriere som kok har jeg aldrig nogensinde brugt så grimme skåle. Jeg synes sgu også, din hat den er grim. Helt vildt grim. Helt vildt. Det er fint. Skål. Skål. Skål for godt venskab. Prøv, allerede nu, der skal du se, om du kan komme i jagtmode, og så hold din kæft, altså. Okay? Ja. Der er Karen Wolf og den kærne i tasken, og de larmer ikke. Det er nu de handsker her. Ja, ja. Prøv lige at gøre sådan. Åh, for satan! Nej, det gør du ikke. Nej. Der vil jeg sgu varme. Jeg er Cameroon. Og du er? Du vælger selv? Ja, Randers Freja. Okay, mod Cameroon. Altså, det hedder Randers FC i dag, men det gider slet ikke. Det hedder Randers Freja. Ja. Det er lidt tæt på den motorvej. Ja. Ja, men vi går lidt. Når det er ham der, så er det fint. De flyver den vej herned. Så ryger de. De gik godt nok hurtigt. Kom nu, ikke ud til bilerne. Og ikke ud over motorvejen. Det kan vi ikke lide, det der. Ej! Ej, for satan. Hold nu kæft, det var løgn. Ej. Det var en god fugl, der gik der. Hvad gør vi med rygning? Kan man bare... No smoking. It's not a smoking area. Smoking area. Hey, jeg taler dansk. Nå ja, undskyld, rygeområdet, det her. Kun det her, eller hvad? Ja, indtil videre. Ja. When you have... Undskyld. Skal jeg skyde? Jeg tror, det er okay, det her, ja. Hvis du har et ordentligt skud til den. Fik jeg den? Nej, du har ikke ramt den. Hvad sker der? Jeg ramte sgu slet ikke. Jeg ramte den slet ikke. Hvad fanden sker der? Ja, det er, for jeg skyder lige på kroppen, altså. Så det er jo helt mærkeligt. Det var da fændens. Tag dig god tid. Stille og roligt. Ej, hvad sker der? Må jeg spørge, skyder du med pibe i munden? Hold nu kæft. Okay. Nu kan jeg næste gang. Hvad hedder kød på engelsk? Meat. Ja. Hvad hedder påske? Påske? Mm-hmm. Easter. Hvad hedder perler? Pearls. Prøv at sige de tre ting hurtigt efter hinanden. Meat, Easter, pearls. Og så skal jeg ned i sådan nogle lidt mindre bid. Hvad nu? Stop! Du kan nu, se nu, vildleder du, eller afleder du igen. Jeg tænker, at de rejer der, de skal have lidt hvidløg og en lille smule chili og... Nej, nu brænder det på derovre. Jamen, det er det. Jamen, altså, for helvede, Jørgen. Jamen, du kan sgu da ikke blive ved. Jamen, stop det, jeg gider ikke mere. Kan du skære en skiver? Jo, det kan jeg jo som godt. To måske, ikke? Bare nogle, ikke alt for tynde skiver, men sådan... Sådan nogle her. Det er jo både, altså skiver, det er jo den her. Altså. Det er jo ikke meningen, at jeg skal bare udstille det, vel? jeg kan jo ikke formulere det bedre. Jeg siger skiver, og du skærer både. Det er helt vildt gang i det herovre. Ja, det er fint. Du kører bare det er jo fuldstændig utroligt. Så kører vi. Jeg henter den. Jeg skal nok gå ned og hente den. Er du klar? Ja. Ej, jeg kom i ramt, ja. Nej, men. Jeg kan ikke. Vorni, siger. Kom så, vi siger Vorni. Ja. Vorni? Vorni.